Der var engang en mormor, en morfar og en sigøjnerunge. Morfaren ville fortælle en historie, så det gjorde han. Har du nogensinde hørt om Daniel Stern? Nej, morfar. Hvem er nu om det? Fortæl! Daniel Stern var en af vores tids mest indflydelsesrige og originale forskere, ikke? Han konkluderede, at spædbarn har meget mere nuancerede tanker og oplevelser, end man sådan tidligere hen har antaget. Det er ganske rigtigt. Lyder det ikke spændende, Alfredita? Jo, mormor, det lyder da vældig spændende. Men hvordan kom han på de der idéer? Jamen altså, der er nogen, der mener, at det var fordi, at han havde lå på hospitalet som lille. Det har skærpet hans evne til at forstå det usagte. Og så var han så også uddannet psykiater i USA, og han har arbejdet mange år i Schweiz. Du skal huske at fortælle, at Sterns metode beskæftiger sig med barnet i forskellige faser. Først så skal barnet lære at forstå, hvem det selv er. Bagefter så lærer barnet at genkende forskellige objekter, som har en tilknytning til sin mor. Og allersidst så lærer barnet at forstå sammenhængen. Ja, det er helt rigtigt, mormor. Helt rigtigt. Ganske korrekt. Rigtig flot. Rigtig godt sagt. Men jeg forstår bare ikke, hvordan han kan finde ud af sådan nogle mærkelige ting. Jamen, det er fordi, han laver undersøgelser. Han fandt for eksempel ud af, at sådan en baby der, den kan genkende sin mors duft. Og barnet søger socialt samvær helt fra begyndelsen af. Jeg synes det mest spændende ved ham Stern-fyren, det er, at han forbinder iagttagelser med psykoanalytiske forklaringer. Forstår du det, Alfredita? Synes psykoanalyse, det er mærkeligt ord. Men tusind tak, jeg var blevet meget klogere på Steinbach. Nej, Daniel Stern hedder han jo. Tak for kagen.